synes, det er gået super godt. Det er første gang, vi har prøvet at lancere det i Danmark. Vi har før lanceret det i Norge og trukket nogle af de her journalister og dem, der interesserer sig for bolig, til Norge. I år der har vi tænkt, det kunne være spændende at prøve at gøre det i København, end hvis vi inviterer mænd her til et spændende sted som Frame og få noget at spise. Jeg synes, det er gået over alt forventning. Nordic Living er selvfølgelig specielt tilpasset til den nordiske stil, og den der er lidt mere lethed i designet, vi kan lide. Men det er helt klart, at vi kan se, at farverne begynder at rykke meget mere også i Danmark, at vi er trætte af de der hvide farver, og vi tør meget mere. I Danmark, at det er enten den nordiske stilen med alle disse deilige blå-grønne nyansene. Den danske befolkningen vil også gå for dette litt mer kontinentale, med de dype, brune, sennepsfargede nyansene, tror jeg. Jeg synes, de er meget, meget smukke og meget sådan op i tid og har ramt de tendenser, der er lige nu meget godt. Jeg er helt klart inspireret af farverne i forhold til det, jeg laver. Altså, nu arbejder jeg med produktdesign til daglig, så det der med at blive inspireret af farver og de stemninger, som farver kan fremkalde, det synes jeg det er ret fantastisk. Fargene har blitt tatt mot på en veldig, veldig flott måte. Jeg er lykkelig for at de var så glad i de fargene. Ja.